På Herning HF og VUC er der plads til alle. Der er plads til fordybelse. Kreativitet. Musikalske udfoldelser. Dramatik. Men én ting, der vægter højst på Herning HF VUC, er det sociale fællesskab. Både blandt lærerne, men også blandt eleverne. På andet år er der noget at se frem til. Vi tager på studietur, og det styrker fællesskabet. Og til sidst, det man har ventet på, vi bliver alle studenter.